far. Godt løbet. Er det rigtigt? Ja, helt vildt. Okay. Wow. Hvad ligger den pace på? 35? Mm-hmm. Ja, det tror jeg. Ja. Jamen, altså, jeg træner også hele det program, du har givet mig. Jamen, jeg var godt inde og kigge på appen. Det er sindssygt godt løbet, altså. Okay. Det er jo pace på. Du er god. Du er god. Nej, du er god. Dyt. Ruben? Anton. Nej, min gamle ven Ruben. Ruben? Kuk. Hallo Iben. Halløj, Ruben. Hvor længe siden var? 1,5 år eller sådan noget? 4 år. Nå, så længe. Min løbetræner. Halløj. Hej. Det er da dejligt, at det ikke regner. De havde lovet regn. Ude foran Netto på Peter Bangs vej. Det var der, vi så hinanden sidst. Jeg var sammen med Lotte. Hvordan går det med Lotte? Hun forlod mig. Uden en pot og pis i, uden vådt eller tørt. Super flot med jobbet i Novo, var? Den gik ikke. Super flot med renovering af lejligheden. Du må kigge på Lottes Instagram, fordi at, jeg bor i en lille lejlighed herovre i Tingbjerg. Børnene? De er også Lotte. Dejlig natur, du har her. Iben, hvorfor stoppede du mig? Hvorfor lod du mig ikke bare løbe videre? Hvordan har du det? Som Jesus på korset. Ej, ved du hvad, nu den der chokoladebar, vi snakkede om, den skal vi simpelthen afsted. Og vi Er du klar over, hvor svært det er for mig at tale med dig, når du har det sådan? Jeg gør mit bedste, og jeg er ked af alt det, der er sket for dig. Lad være med det. Jeg har ikke bedt om din hjælp. Og lad være med at spille dum. Tror du ikke, jeg ved, at du taler med Lotte? Tror du ikke, jeg ved, at I udveksler alle de der veganske lorteopskrifter hele tiden, var? Tror du ikke, jeg ved, at du ved alt? Du vil bare gerne lige have de sidste nye detaljer med. Det passer ikke. Jeg har ikke talt med Lotte. Tror du ikke, jeg ved, at du kyssede med Peder, da vi gik på HF? Da vi to var... Seriøst? Og hvem har sagt det? Ham. Vores børn går til spejder samme sted. Du kyssede med Janni. Jeg har aldrig kysset med Janni. Aldrig! Det er da også kun fordi, det er umuligt med den næse, hun render rundt med. Hvad med dig, juleben? Kan man have mere skæve ben end dig? Du ligner en cowboy fra en tegnefilm, når du render rundt der. Du skulle tale, hva'? Lugter du stadig afføring ud af munden? Kun efter jeg har kysset med dig, juleben. Fryd, din morfar døde. Fryd, du blev for let, og dine børn ikke vil se dig, stinkdyr. Kan man have flere hår i næsen, hva'? Eller mindre tommelfinger skallepande? Fuck! Nej! Småkage! Hov, hey!